Wiggle. Men velkommen til 3. episode. Eller først velkommen til FIFA Space. Og nu vil vi gå i gang med 3. episode. Og det gik jo suverænt i 2. episode, kan I se. Nej, det gik af helvedes det. Ja, fordi jeg ikke havde ringe. Jeg skulle ikke ringe det. Videre, bedstefar. Chicken. Han har basson. Han har besonger i angreb. The big fat boot. Wiggle. Han har en CB op i angrebet, drenge. Så han skal nok score et par mål med venstre ben. Kone. Ligger faktisk et okay ind. Fat God. Ligner nu. Han er der. Kone Ole. Oh my God, Kone. Det er derfor. Kone. Kom da. Hvad laver han? Vi har ikke. Jo. Amen. Prøv. Det er Nico. Undskyld, vi 2 mål med, men det er godt nok også selv ud af det mål, han laver der. Ja, det er det nok. Please, replay. Så, det var. Yes. Han gør hans egen skyld. Det var det, ja. Måske bare en lille smule. Og big fat God. Yes, Kone. Hvad fuck? Ja, jeg kan til at trykke der. Ej, kom igen. Chamberlain. Han står bare stille, ham der. Fucking irriterende. Optag. Golas. Så er det præsidentens navn. Okay, det sagde Det giver ikke mening. Var det navn? Det var navn. Prøv at se ned venstre hjørne. Det er man sgu da ikke hedde. Godt, far stolt. Selvfølgelig skal vi ikke score, selvfølgelig. Men det var ved med at lave den samme vinde. Hvad fuck var det? Oh my god. Chamberlain, din pussy. Hold da hjem. Ja, da kunne jeg. Lad nu være. Gæld. Ja. Okay, det ved jeg ikke med. Det er godt nok. Det er Ja, da kunne jeg. Ja da. Godt komme igen med. Kom her. Kom her. Kør den i 86 space. Nej, jeg havde set du. Du er sådan set bare gået videre, så har du scoret. Jeg så var på det der. Men det kunne du ikke. Men var rolig. Ikke længere. nej. Han var ikke spil. Du må ikke få en ny. Kom nu. Oh my fucking god. Hvad er meningen med rage quit? Når der står 1-1. Det var det for den her episode. Det blev en kort episode, men ses.